Yeah, I'm real name is good, I'm gonna help on six.
office. Six of us. Two
Morten? Thank you.
ikke på den med, den skulle jeg ikke have holdt det hjælp for mig. Thank you.
45, kom igen. Han har lavet. Så
Thank you.
4. Fordi du får gode lækker. Thank you.
20. Hvad er det?
good. Det var der, hvor mange. Tak for det.